Halløj. Jeg lavede en video, hvor jeg viste kort med den her baggrundsplade fra Made with Love, som hedder Plate. Og jeg viste, hvordan jeg havde lavet embossingen her, både med en pen og med maskinen. Og Dorte har spurgt inde på Instagram, om ikke vi kunne prøve at lave en video. Og det er sådan set begge dele, hun efterspørger. Så det vil jeg prøve. Jeg håber, at det kan ses, selvom jeg har jo ikke noget professionelt studie. Jeg står bare hjemme i mit værelse, så skyggerne de er måske lidt trælse. Men jeg har altid brugt en Sizzix-maskine, en Big Shot, så derfor så kan jeg jo kun referere til de plader, og det håber jeg hjælper dig, Dorte. Jeg har bundpladen, og så har jeg den ene af de her, jeg vil sige faneblade ovenpå. Og så har jeg sådan en rubber mat, en silikone måtte, og en impression plade. Det er sådan en hvid en. Det er simpelthen de ting, jeg bruger, når jeg skal lave embossing på noget af det, jeg har skåret ud. Jeg har skåret dem ud i noget helt almindeligt rødt karton. Jeg tror, det er plain cut. Og efter jeg har skåret den ud, så skal jeg så have præget den på måtten her. Og jeg er sikker på, at det findes til andre maskiner også. Der ved jeg bare ikke helt præcis, hvad det hedder. Ja, nu har jeg noget papir nede under, der lige rusher lidt frem og tilbage. Den yder lidt modstand, men den skal stadigvæk kunne køre igennem. Så nogle gange så er man også nødt til at prøve sig frem, hvordan sandwichen skal være, hvis ikke man lige kan læse det på sine plader. Men jeg har bare kørt den igennem en gang nu. Så nu røg den også af. Og så er den allerede præget meget mere i forhold til, hvad den var før. Man kan også se, at den har skåret lidt mere ned igennem striberne her. Hvis man sammenligner med den anden, så kan man se stor forskel. Men altså, jeg lægger det, som du kunne se på videoen, jeg lægger det nedad mod gummimåtten. Så den ligesom, den vil ikke skære, for den her måtte, den er lavet til det. Så den vil ikke ødelægge den på nogen måde. Og den måtte, den er altså flere år gammel, kan jeg godt sige. Så nedad med den. Det var den ene ting. Så var det det med at præge med en pen. Nu flytter jeg lige maskinen, se om jeg kan få lidt mere arbejdsbord. Når jeg præger med embossingpennen, så har jeg også stadigvæk mit stykke karton nede i dejen. Og så præger jeg simpelthen med min pen fra bagsiden. Jeg kan jo se, hvor firkanterne er. Og så kører jeg bare med min pen rundt i kanterne. Og Dorte, måske havde det været venligt, at jeg lige havde vist, hvad embossingpennen var. Men du kender dem sikkert godt. De har sådan nogle runde kuglehoveder. Og de findes i mange forskellige størrelser. Man bruger dem også til, hvis man sådan skal lave blomster for eksempel. Have præget nogle blomsterblade, eller have dem til at runde lidt mere. Nu står jeg lidt dårligt i forhold til, hvordan jeg har fået sat min telefon op. Men jeg håber, det giver mening alligevel. Jeg er nødt til at sidde ned for at gøre det sådan rigtig pænt, men du kan se, håber jeg da, hvordan det kommer til at løfte sig, der hvor man har præget dem. At firkanterne, de stikker meget mere op. Og det er jo en smagssag, om man kan lide det ene eller det andet, men det er jo meget sjovt at kunne lave noget forskelligt med de dice, vi har. Jeg håber, det giver mening, og ellers så må du selvfølgelig gerne bare skrive til os igen. Hej!